noget onani, det er ikke særlig spændende mere. Når man prøver de der par tusind gange det, så kan man sgu heller ikke synes, det er sjovt længere. Jeg må påstå, at jeg har aldrig nogensinde kysset en pige på munden. Så jeg må være fullblown virgin. Men en ting er sikkert, jeg skal have en kone, to børn, villa i Kerteminde, en Volvo. Du kan være familiens vovse. Altså, jeg vil bare gerne have mit liv på plads så hurtigt som muligt. Jamen, hvorfor? Jeg ved ikke. Jeg tror bare, det er frygten for at dø alene. Det gør det, Richard. Er den eneste, jeg har snakket med, det er dig, ikke? Jeg vil ligesom gerne have en brev efter mulighed for at finde min kommende kærlighed, så at sige. Altså, hun kommer jo ikke vadende inde i mit liv. Bare ved at jeg ser og får en PlayStation, eller ser og spiller guitar derhjemme, så jeg bliver nødt til at komme lidt ind. Det er sgu fandme lækkert stukke, det her. Men manden her, han skal jo miste sin møller i aften. Hold så kæft. Du er kraftedeme ligesom alle de andre, mand. Det her, det handler ikke om at miste møller, men det her, det handler om at komme i kontakt med kvinder. Okay? Der er mange i dag, der tænker på det der med at knippe som en kvalitet om den anden person. Så ifølge deres definition, der har jeg ikke kvaliteten ved at være en mand, så at sige. Når jeg tænker over det, så har jeg faktisk ikke en eneste kvindelig veninde. Fordi at jeg kan ikke finde ud af at snakke med nogen, jeg er interesseret i. Så er det sådan, Hej, løj. Godt, du kunne komme. Jo, tak. Fuck. jeg er ikke så rutineret til det her. Men jeg vil bare gerne spørge, hvad det her om din hjælp. Det er i orden. Vi kan starte med førstehåndsindtrykket. Ja, du smilte meget, da jeg så dig. Og jeg føler, du var meget imødekommende. Men hvis du nu lige toppede det lidt med, at du ved, tabte dig nogle kilo, gå til frisøren en gang imellem, lige for du ved, få sat håret og få bedret dig lidt. Jeg ved ikke. Jeg tænker mig, nu kæft, mand, nu går det kraft, mand. Se, det er nemlig det, jeg får brug for øvelsen til, ikke? Fordi så slår det klik, og så ved jeg bare ikke lige, hvad jeg sådan skal sige og sådan noget. Nej. Spørg ind til pigerne, det synes jeg, man skal gøre på en date. Fordi man kommer jo for at lære hinanden at kende. Du kan få mig til at smile, men du er en skide flink fyr, det skal du have at vide. Ja, tak skal du have. Det gik simpelthen så fantastisk. Jeg har fået gå på mod, jeg kan ikke... Jeg sidder jo næsten restløs i bilen. Nu skal der handles. Det der med, at man er jomfru eller ej, det... Et eller andet sted er det jo lidt tåbeligt, så at sige. Så. Fordi det påvirker jo i virkeligheden ikke, hvordan at jeg er som menneske. Nu er det dagtid, nu er det dagdag. Min allerførste. Jeg kan allerede mærke det, jeg er fest nervøs, mand. Hej, Nikolaj. Halløj. Hej. Hej. Sex for mig, det skal betyde noget. Det skal være ægte kærlighed. Det skal ikke bare være sådan noget one night stand. Hvad laver du så til dagligdag så? Hvad for noget musik hører du så? Og jeg kan høre alt fra country til pop, metal og alt muligt. Sådan. Endelig. Endelig. Min allerførste for real date. Jeg håber, det går godt. Gør det ikke? Det går godt nu. Nå, det var godt. Jeg synes, det er rart at være sammen med og... Vær beredt. I'm a virgin. Jeg er jomfru. Så er vi to. Er vi to? Ja. Holy shit! Det har du nok ikke regnet med. Så kom det også ud. Fedt. Der er mange, der synes, det er sejt, at som 21 år, at man stadigvæk er jomfru. Og så er der nogen, der siger, jamen hvorfor gør du ikke bare med en eller anden? Og det er bare sådan lidt, fordi det gider man ikke bare at gøre med en. Halleluja! Oh my god. Vi begynder at blive mere og mere ens. Det er helt, det er fantastisk. Jeg venter jo ligesom på det rigtige øjeblik, du ikke? Ja. Ja. Det skal ikke bare være sådan noget hasteværk, det skal handle om følelse jo. Ja. Så, fedt.